Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi lave noget Bean Puzzle Challenge, og jeg har Laurits med i dag. Hej. Og jeg synes bare, at vi kan komme i gang. Ja. Okay. Nå. Undskyld, kameraet stod lidt dårligt. Ja. Og vi har noget, ja, vi har Tutti Frutti. Har vi med. Eller stinkende sokker. Vi har lime. Eller vi har et eller andet græs. Rådden æg, eller sådan noget popcorn med indbygget et eller andet. Tandpasta og berry bloom. Blue, det er godt. Og så vores vommi. Hvad fuck er det? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Må jeg se, hvad er det? Den der. Det er lige meget. Ja. Eller peach. Vi finder din oversæt-app. Og så har vi en chokoladepudding. Eller hundemad, tror jeg det er. Det er hundemad. Ja, og lad os bare komme i gang. Så har vi nogle flere, ja. Okay, vi starter med, hvilken er det? Vi starter med den her. De grønne. Og hvad kan det enten være? Det kan være græs eller lime. Så lad os spise den. Græs på ever. Ej, fuck. Det smager fandme godt. Ad. Ej, jeg har ikke engang 20 minutter. Lime! Yes, man. Yes. Fuck, græs. Jeg hader den her. Jeg ved ikke engang, hvordan lime smager. Surt og godt. Det der smager bare bræk. Yes. Jeg skulle aldrig smage græs. Og lad os bare komme videre. Så har vi dem her. Ja. Og lad os Ej, lige det se, kan ikke være det rådne æg eller sådan noget. Det er rådden æg eller popcorn. Er du sikker på, at det kan opkast? Ej, jeg går lige ud og tager noget vand. Jeg tør ikke at æde det. Videre, du vand, videre. Du ved godt, det brækker, når nogen der spiser det der. Jeg fik rådden æg. Jeg fik popcorn. Ej, jeg har ikke engang spist den. Jeg tør ikke æde den her. Kom nu. Jeg kan godt spytte det ud i skraldespanden. Jeg er klar om der. Er man spytte den ud i skraldespanden? Nej. Du er lige spytte den ud. Okay, det må vi gerne her. Hej lige her. Altså. Hey. Spis den dog. Spis den. Rådden æg også. Jeg tror faktisk bare, det var en hvid. Jeg tror bare, det var en hvid. Nej, jo. Det var en hvid. Ja. Der kunne Lad os komme videre i teksten. Så skal vi have sådan en her. Den her. Det er de der lime eller sådan noget. Det er... Ikke den der. Jo, det er sådan der. Nå, det var Hvad en er brun den der? der. Det er dem, der er lortet. Det er... hvad det hedder... hundemad eller chokoladepudding. Lad os bare med. Du er fucking hundemad, mand. Hundemad. Kongen, de er fucking dårligt her. Også min. Og til sidst i videoen kan jeg se brækkeskolen. Ja. Som er i skraldespanden. Og så skal vi spise den her. Ej, Og det er jeg er kun for dårlig. stinkende sokker eller tutti frutti. Er klar? Tror du det? Og det smager stinkende sokker over. Det der det er ikke stinkende sokker. Jeg vil spise på. Det smager en lort. Jeg kan godt forstå. Først smager den godt, og så smager den bare lort. Ja. Jeg tror, der var troligt fuld med det. Og nu skal vi have den sidste. For Nej, dag. 2. Vi mangler 2. Nå, jo. Og de to sidste. Det er bræk. Det er bræk. Det er... Den, vi skal spise nu, det er de her. Det ved jeg nok Ja. godt være. Nå, dem der. Det er det bræk. Det er et eller andet peach. Eller Bræk forever. Fuck noget lort. Og vi tager 2. det er... Vi tager 2 hver. 3. Nej, en hver. En hver. Fuck you. Jeg tager 2, fordi jeg er den 16. Ej, jeg tør ikke engang. Nej, jeg tør heller ikke. Jeg har kun en bare så. Og så Det er de her. Er klar? Jeg gør det. Ja, jeg ved ikke engang, hvad der er. Bræk.
Og jeg skal videre. Nu er det den her. Ej, den er så klam. Hvad fuck er det? Jeg har aldrig smagt de her før. Det er... vi har ikke nogen baby wipes. Hvorfor har vi ikke nogen baby wipes? Nå. Det er... juice. Pærejuice. Eller... Saften pære, er det ikke sådan noget? Et eller andet, der står på spansk. Det er tysk, tror jeg, det hele. Eller andet. Hvad hedder det? Fuck. Vi ved godt, at vi ikke har alle bilbussens, men det må vi sgu bare klare. Ja. Jo, ja. Yeah! Hvad fik jeg? Smager lort. Jeg klarer den. Jeg klarer den. Hun er klam. Den smager fucking af lort. Og hvis du ikke sætter den her på YouTube, så er det fucking spild. Hvad? Nå. Så er det alt. Og det var alt for i dag. Husk nu at give den et like. Og lave en subscribe til Bare til hans kanal, fordi jeg har ikke min nogen kanal. kanal. Ja. Nej, vent lige. Og hvis I har musical.ly, så gå ind og følg... Hvad er det, du hedder? Diego. Hvad hedder du bare, Jæger? Ja, Diego. Jæger og Liden. Eller bare skriv Laurita Sej, og så sådan en brille smiley. Ja, og det er JEGAARD for min kanal. Fordi det er lidt svært at stave til. Ja. Ja. Det var alt for det, vi havde i dag. Der kommer nok nogle flere videoer på et eller andet tidspunkt. Og måske med mig. Hej hej! Hej hej!